Intet alkoholforbrug er risikofrit for dit helbred. Heller ikke dine børns. For børn i familier med alkoholproblemer gælder det, at ca. en tredjedel udvikler et alkohol- eller narkoproblem senere i livet. Vi er taget til Istedgade for at kaste lys på denne tendens. Vil du selv sige, at du drak meget? Jeg har gjort det. Jeg tror du drikker mere end en gennemsnitlig dansker. Ja, der er på Rigsdagen. Drikker du meget? På en måde nogle gange, ja. Tror du drikker mere end en gennemsnitlig dansker? Højst sandsynligt. Drikker du meget nu? Ja. Vil du betegne dig selv som en alkoholiker? Alkoholiker siden var foster, så jo. Drak dine forældre meget? Ja. Tror du, det har en sammenhæng til dine egne alkoholvaner? Hvad med dine forældre? Drak de meget? Ja, bryggede meget, så der skulle smages på varer. Okay. Og tror du, deres drikkevaner har påvirket, hvordan du drikker i dag? Nej, jeg laver mit eget. Du laver dit eget? Det har jeg lært det. Fra min barndom har jeg lært, at alkohol er løsningen på alkohol. Tror du, at det vil kunne forandre det danske drikkemiljø, hvis forældre de drak mindre foran deres børn? Ja, for fanden da. Ja. Fordi det er alt for accepteret, synes jeg. Det er en fornøjelse. Tak. Tak skal du have.